jeg har en mere personlig nyhed, jeg gerne vil dele med jer. Nemlig, at jeg har skiftet job. Så jeg stoppede som gymnasielærer på Gentofte HF, og i stedet startede på en Ph.D. inde på Københavns Universitet. Og man kan sige, at den første del med at stoppe på Gentofte HF er sådan set en lille smule ærgerlig, fordi der kunne jeg rigtig godt lide at være. Jeg synes, det var et dejligt job at være gymnasielærer. På den anden side, Ph.D. inde på Københavns Universitet er også noget, som jeg synes virker til at være så spændende, at jeg ikke synes, jeg kunne sige nej. En Ph.D. er jo sådan en mellemting mellem en forskeruddannelse og et forskerjob. Og jeg skal specifikt forske i gymnasieundervisning i kemi, hvordan man kan få flere folk til ligesom at synes, det er så spændende, at de fortsætter med uddannelse inden for det, særligt kvinder. I forhold til YouTube-kanalen, så behøver I ikke frygte for, at jeg holder op med at lave videoer. Det kan jeg stadigvæk rigtig godt lide. Og jeg har jo sådan set også stadigvæk penge fra Novo til at fortsætte min A-niveau-serie. Så hvis I følger med i den, så kan I se, at den er der rimelig godt gang i. Der bliver produceret videoer om reaktionskinetik lige nu og bliver spyttet ud. Efterfølgende kommer der nogen om termodynamik, og så kommer der nogen om kvantekemi, og der kommer jo også mange flere end det. Men nu er vi nede på mit kontor. Her sidder jeg. Det er min hylde. Der er ikke så mange ting på lige nu. Men hvis det skulle være sådan, at nogen af jer gerne vil kontakte med mig nu, og jeg har skiftet job, så kan I bare skrive på min mail, hvis I har et eller andet, I gerne vil mig. Og hvis det er sådan, at I allerede er på KU eller en eller anden årsag, gerne vil prøve at samarbejde om et eller andet, der ligesom handler om kemididaktik, eller sådan skrive projekter i det, eller hvad det skulle være, så må I endelig også bare sådan skrive, eller bare komme forbi mit kontor. Så tak for denne gang. Vi ses til mange flere videoer i fremtiden.